Jens Bertel Asgaard, 6. dag på træningsbanen i sne og slud i dag, som AC Horsens cheftræner. Hvordan er du kommet i gang? Jeg synes, det har været en fantastisk dag, en lille uge indtil videre. Jeg synes, vi har nået rigtig meget, både på og uden for banen. Jeg har selvfølgelig været nødt til at være rigtig tydelig fra start i forhold til, hvad det er, hvad der er for nogle knapper, jeg gerne vil trykke på. Hvad jeg forventer af spillerne i forhold til deres adfærd på og uden for banen. Den måde, vi skal agere på, når vi træder ind over kridtstregen. Og der har vi nået rigtig mange ting, synes jeg. De har været enormt agerige og enormt sultne og nysgerrige på de nye inputs. Så det har været en rigtig god dag. Ja, hvad er det for en gruppe spillere, du har? Du siger, de er agerige og sultne. Hvordan har du oplevet det ellers? Nå, jamen, jeg har jo oplevet en gruppe, som er helt vildt tændt på at få mere ud af sæsonen, end hvad man har fået indtil videre. Og det kommer jo udtryk af en enorm energi og en enorm lyst til at suge til sig og lære. Og virkelig en iver efter at omsætte mange af de nye inputs, som de har fået. Så der har været tryk på til træning. De er virkelig gået til den, og der er, altså, alle virker tændt i forhold til at komme ud og brænde sig af. Og få vist, at det, vi har leveret indtil videre, ikke er det, vi gerne vil. Ja, så i morgen der kommer den første træningskamp hjemme mod Skive. Hvad skal du bruge den kamp på? Jamen, vi skal jo først og fremmest have nogle kampminutter i benene. Nu har vi gået nogle ting igennem, hvor vi har øvet os mod hinanden, og nu skal vi øve os mod modstander. Og så skal jeg selvfølgelig se en masse spillere i kamp. Vi satser på at fordele spilletiden så lige vi overhovedet kan. Så alle får nogle minutter i benene, så vi stadigvæk kan holde til at træne igennem, både før og efter den kamp. Og så glæder jeg mig bare til at se, om nogle af de ting, vi har arbejdet med allerede, om man allerede kan se effekten af det. Se, at vi har øvet os på nogle ting og få det omsat. Det glæder mig rigtig meget. Og så tager vi udgangspunkt i det, når vi arbejder videre. Og siger, hvad er det for nogle ting, der lykkes godt? Hvad kan vi bygge videre på? Og hvor skal vi træde skridt tilbage? Altså, det skal vi lige have gentaget et par gange. Og så får jeg et endnu bedre kendskab til spillerne individuelt også, hvor de står henne.